10 meter om kæderen, Aske. Ja. 10 meter om kæderen. Kør nu. Ja, så hører du ikke efter vores koncept, eller hvad? Skønt, at jeg overfandt den der, Tom. Jamen, Allan, Henrik, du har ikke travlt, du har ikke holdt efter. Skjorte? Hvorfor er vi skrevet der? Mikrofonen. 10 meter om kæderen. Alle sammen. Er der hjemme? Hvad? Hvor skal han solo bag så alle sammen? Er der lige i skabet? Kæft, det kan være. Åh, undskyld.